Hej og velkommen til Sandheds Talkshow. I dag har vi emnet om Illuminati. I dag har Torben tænkt sig at fortælle lidt mere om Illuminati. Håber I er klar til at blive klogere på, hvad Illuminati faktisk er, og hvad sandheden er. Illuminati er et hemmeligt selskab. Blev skabt 1. maj 1776 i Bayern, Tyskland. Adam Weishaupt siger, at man var lederen. Målet mente man var en form for frihed, lighed og broderskab. Mange siger, at Illuminati er bag månelanding, finansielle kriser og meget mere. Der er mange, som er en del af det, som vi ser op til, som f.eks. Rihanna, Ariana Grande og andre kendte. Mange siger, at vi bliver kontrolleret af Illuminati-medlemmer i politikken. Der er en video om Mark Zuckerberg, der virkelig er meget mistænkeligt. Her er den video om Mark Zuckerberg. That is a warm hoodie. Yeah, no, it's a thick hoodie. It's a company hoodie. We print our mission on the inside. What? Oh my really? God, the inside of the hoodie, everybody. Take a look. What is it? Making the world more open and connected. Oh my God, it's like a secret cult. And this weird symbol in the middle that is probably for the Illuminati. Oh, 2010. No, it's 2010. Okay. Oh no. I read Dan Brown on the... Der er faktisk nogle celebrities, der har indrømmet, at de solgte deres sjæl. Mange berømte har sagt, at man ikke skal ønske sig noget, man ikke ved alt om. For fame in Hollywood. For fame in Hollywood skal man sælge sin sjæl for at blive berømt. Her er en anden video om kendte personer, som har indrømmet noget vildt. Dark side of Hollywood. They sold their soul for fame and success. If your ultimate goal is to be famous, then you're gonna do a lot to get there, like sign your name in blood in a contract with the devil. I kind of sang about, what was going on in my life at 15, and that's how I got introduced to the music industry. I swear I wanted to be like the Amy Grant of music, but it didn't work out, and so I sold my soul to the devil. Well, needless to say, sold my soul. It's a dance with the devil, I'm a cure, real wrestle. It's a dance with the devil. I'm trapped, if I can go back, I never would've rapped. I sold my soul to the devil, I'll never get it back. I just wanna leave. You record while... Her har vi nogle vidner, som har været med til at opleve noget i Illuminati. Min bedste ven var begyndt at blive kendt, som så bor i USA. Og så tog jeg derhen for at filme en musikvideo med ham. Og så nogle af hans venner. Men så da jeg kom hen til det der sæt, så var det nede i en kælder. Og sådan, klokken var sådan klokken 3 om natten. Hvilket jeg synes var meget mærkeligt. Men så da jeg kom hen til den der kælder, så kunne jeg se, at der var alt muligt rødt lys. Og så kom der sådan nogle mærkelige lyde. Som om de lavede sådan en ritual eller sådan noget, jeg ved ikke hvad det var. Men sådan, de sagde i hvert fald alt muligt mærkeligt, og sådan, det gad jeg ikke at være med til. Fordi sådan, jeg kunne godt mærke, at det var noget sådan dæmonisk. Så derfor gik jeg bare hjem. Og så talte jeg ikke med ham sådan. Det var det for i dag. Jeg håber, I blev en lille tand klogere på sandheden på Illuminati.